Han sad ved skrivebordet oppe på sit værelse, da han hørte lyden. Sad og stirrede ud i decembermørket, mens han pillede ved en gammel rusten saks og tænkte på Kim. Kim. Kim havde været efter ham igen i dag. De havde fået fri en time tidligere, fordi deres tysklærer var syg, og folk var væltet ud af klassen i et begejstret jublen. Kim var løbet ind i ham med vilje. Et hårdt puff med skulderen, og var han at tabe sit penalhus, så blyanterne var fløjet ud over det hele. Kim tabte sin lighter. Med vilje. Hvad laver du, Vagn? Tag dig og se dig for, din idiot. Kim havde dasket ham på skulderen. Så hårdt, at Vagns briller nær fløj af. Vagn sagde ingenting. Skubbede bare brillerne på plads igen, og bukkede sig ned for at samle sine ting op. En hånd i nakken hæv ham op igen, og i hans ene øre vislede Kims stemme. Jeg hørte dig vist ikke sige undskyld. Gjorde jeg? Rundt omkring dem skyndte folk sig videre. Ingen tog notits af de to. Alle snakkede og grinede og råbte, at tysk var sgu deres yndlingsfag. Men det var som om, de råbte lidt for højt, lidt for overgivet, og Vagn vidste, at de udmærket så, hvad der foregik. En undskyldning, Vagn. Det var ikke for meget at forlange. Hånden strammede grebet om nakken, og smerten fik Vagn til at stønne. Hvad fanden? Tænder du på det her, din skide bøserøv? Klamme stodder. Nu kommer du med den undskyldning, og skal jeg fandme vise dig hvad. Kim, lad nu være. Det var jo din egen skyld. Susie havde blandet sig. Og i det øjeblik, Vagn havde vendt blikket op og kigget ind i hendes blå øjne, kunne Kim have vredet hans nakke sammen med en skrutvinge. Vagn ville ikke have mærket spor. Han havde været forelsket i Susie siden 5. klasse. Lige siden den dag på lejrskolen, hvor hun havde reddet ham fra at træde ud i det mudderhul, som Kim havde dækket til med grene og blade. Nu gik de i 10. Det meste af klassen var fortsat. Desværre også Kim. Men heldigvis også Susie. Hun besøgte tit Vagn derhjemme. Hviskede i hans ører, at hun også var forelsket i ham. Og hun gerne ville være hans kæreste. Desværre nåede de aldrig at kysse. Vagns fantasier blev altid afbrudt lige inden. Af telefonen, der ringede. Eller mor, der råbte, at der var aftensmad. Og Susie, som ikke var andet end dagdrøm, forsvandt. Han havde aldrig rigtig snakket med hende. Hans tunge slog knuder, når han forsøgte, og det var sjældent, at hun henvendte sig til ham. Det var der næsten aldrig nogen af hans klassekammerater, der gjorde. Det var som om, de var bange for ham. Måske på grund af det med morfar. Min skyld! Idioten vadede lige ind i mig, så jeg tabte min lighter. Og så gider han ikke engang sige undskyld. Han står bare og stønner, som om han nyder det. Hold nu op, Kim. Du kunne bare have set dig for. Lad ham være. Modvilligt gjorde Kim, som hun sagde. Han bukkede sig ned og samlede sin indgangslighter op, gav Vagn et puff i brystet og forlod sig klassen sammen med Susie. I det, de gik ud af døren, sendte Susie Vagn et kort blik. Han var ikke sikker, men han mente, at hun havde smilet til ham. Kim derimod havde givet ham fingeren. Nu sad han på sit værelse, i agt tog sit eget mørke spejlbillede i ruden, mens dagens episode spillede i hans tanker. Der lød et syngende smæld, da saksens skarpe blade klippede luften i stykker. I det samme lød der en forsigtig banken på døren. Vagn lagde saksen ned i skuffen. Kom ind! Døren forblev lukket. Vagn sukkede irriteret, rullede på kontorstolen hen til døren og åbnede den med et ar i bevægelse. Hvad er der, mor? Ah, gangen var tom. Nede fra stuen kunne han høre klapsalver fra studiepublikum, når quizdeltagerne gættede rigtigt. Mor hørte altid højt fjernsyn. Det havde hun gjort lige siden dengang. Vagn rynkede panden. Han måtte have hørt forkert. Han lukkede døren og skulle til at rulle tilbage til skrivebordet, da det bankede igen. Nej, det bankede ikke, gik det nu op for ham. Det skrabede. Og Vagn associerede øjeblikkeligt lyden med en film, han engang havde set. I filmen var en lille dreng blevet begravet levende. Han var vågnet op nede i kisten og havde forsøgt at krasse sig ud. Den lyd, lyden af hans negle, der blev skrabet til blods mod kistelåget, var den lyd, han hørte nu. Og den kom ikke fra døren. Den kom oppe fra loftet. Grotter, tænkte han. Han rejste sig fra stolen og gik hen og fiskede saksen op af skrivebordsskuffen.
Vi er nok godt op på loftet. Langsomt kravlede Vagn op ad den knirkende stige ud i loftet. Han trykkede på knappen på lommelygten, som han havde hentet fra skabet i entréen. Der skete ingenting, og han var nødt til at ryste lys ud af den. Lyskejlen skar gennem skyggerne, fik det virvlende støv til at skinne. Den skrabende lyd var stoppet. Her var helt stille. Man kunne næsten høre loftbjælkerne trække vejret. Jeg skal nok finde dig, dit lille bæst, viskede Vagn og klippede med saksen. Lyscirklen hoppede rundt, skød huller i mørket. Du kan gemme dig det bedste, du har lært. Jeg skal nok finde dig, og når jeg finder dig så. Lyden begyndte igen. Vagn drejede hovedet og lommelygten i et ryg. Lyskejlen ramte en gammel dragkiste, der stod i det fjerneste hjørne. Den var stor, så ud til at være meget større end en loftslemme. Det måtte have været et helvedes besvær at få den herop. Eller også er den vokset i alle de år, den har stået heroppe, tænkte Vagn. Det var en skør tanke, men her, blandt skyggerne, gav den fuldkommen mening. Bare stået og vokset og vokset, uden at nogen har lagt mærke til det. Lyden kom henne fra kisten, der stod halvt i mørke, halvt i lyset fra lommelygten. Forsigtigt listede Vagn nærmere. Pludselig gik lommelygten ud, og skyggerne overfaldt ham fra alle sider. Han kunne intet se. Selv lyset fra gangen, der strømmede op gennem loftslemmen bag ham, syntes forsvundet. Han rystede lommelygten. En gang, to gange, tre gange. Hårdere og hårdere. Han kunne mærke, at panikken var ved at tage fat i ham. Den skrabende lyd lød højt i mørket. Så højt, at det var som om grotten sad på hans ene skulder, i færd med at krasse og knæve sig vej ind i hans øregang og videre ind i hjernen. Kom nu, råbte han og rystede lommelygten. Kom nu, kom nu! Et sted ude i decemberkulen skreg en fugl, og det gav et sæt i Vagn. Et øjeblik var han lige ved at skrige. Så tændte lygten, og blødt lys svømmede gennem mørket, landede på den gamle dragkiste foran ham. Den stod åben, men den havde da været lukket før. Havde den ikke? Det mente han, men mørket kunne have snydt ham. Ja, selvfølgelig havde det det. Hvem skulle da have åbnet kisten, mens han kæmpede med lommelygten? Grotten? Lyden var atter stoppet, og Vagn lænede sig forsigtigt ind over kisten, der gabte sig som en åben mund. Saksen var klar i hans hånd. Nu skulle det lille bæst få, hvad det havde fortjent. Kisten var fyldt med de mærkeligste ting. Ting, han aldrig havde set før. Grinende masker skåret i træ, gamle lerkrukker, knive i læderskeder, drueblå perler, et oliemaleri af en flammende rød sol over en rismark. I kistens ene hjørne, dækket til med et hvidt klæde, var en udstoppet fugl. Bortset fra det sølvgrå næb, var den sort som loftmørket. Forsigtigt løftede Vagn fuglen op og stirrede ind i dens brune øjne. Lyset fra lommelygten fik den næsten til at se helt levende ud. Et lille messingskilt var skruet ind i den træplade, fuglen stod på. Corvus Corax var der ingraveret i skiltet. Og nedenunder, med lidt større bogstaver, Vagn. Vagn satte den udstoppede fugl fra sig og lænede sig atter ind over kisten. Skubbede lidt til de mange mærkværdige genstande. Mærkede et sting af skuffelse. Grotten var ikke nede i kisten. Lyden måtte være kommet et andet sted fra. Han lukkede kisten og opdagede, at der sad en seddel tapet fast på låget. Bogstaverne var krasset ind i papiret, og især følelse skyllede gennem Vagn, da han læste navnet på sedlen. Det navn, man ikke længere nævnte i det lille hjem, og som fik ham til at glemme alt om grotter og mærkelige, skrabende lyde. Morfar, viskede han og lod fingrene glide hen over bogstaverne. Dagen efter. Han sad oppe på sit værelse og betragtede den udstoppede ravn. Den stod på skrivebordet, indrammet af natten i vinduet bag den, kiggede tilbage på ham med sine glasøjne. Han vidste ikke, hvorfor han havde taget den med ned fra loftet, men der var et eller andet over den. Noget fascinerende. Han havde ikke fortalt mor, hvad han havde fundet oppe i mørket, og han havde heller ikke i sinde at gøre det. Hun havde sikkert glemt alt om kisten på loftet, og hvis han fortalte hende om fuglen, ville hun ikke tøve med at tage den fra ham. Alt hvad der havde med morfar at gøre, var forbudt.
Han strøg ravnen over fjerne. Den var som sort silke, som age i natten. På bordet ved siden af fuglen lå 10. A's klassebillede. Rundt om Susis smilende ansigt havde han tegnet et hjerte med rød tus. Barn havde blinket, i det fotografen trykkede på udløseren. Han lignede et førsteklasses fjols. Bag ham stod Kim og lavede kaninører på ham. Han bed kæberne sammen. Jeg bilder han sig ind, snærede han. Fatter han ikke, at han skal holde sig væk fra hende? Ravnens døde øjne stirrede ind i hans. Han var gået lidt før de andre i dag, med den undskyldning, at han skulle til læge. Den forklaring købte lærerne altid, og Ravn var ret overbevist om, at det igen havde noget med morfar at gøre. Ikke langt fra, hvor Susie boede, havde han stillet sig bag et træ. Herfra kunne han holde øje med gaden og se, når Susie kom gående. Så ville han møde hende, sådan helt tilfældigt. Han ville takke hende for hjælpen i går, og de ville falde i snak, og der ville ikke være nogen klassekammerater til at afbryde dem eller pege fingre bag Ravns ryg. Hans mave rumlede af nervøsitet, og håndfladerne var fugtige, da Susie et kvarter senere kom til syne længere ned ad gaden. Desværre var hun ikke alene. Hjertet sank i brystet. Hænderne knyttede sig. Fandens også. Selvfølgelig skulle en af hendes veninder spolere det hele. Så satans typisk. Men som de kom tættere på, opdagede Vagn, at det var langt værre end først antaget. For det var ikke en veninde, Susie fulgtes med. Det var Kim. Og de holdt hinanden i hånden. Neglene borede sig ned i broskolde håndflader. Og en fjern del af hjernen registrerede Vagn, at der gik hul. Han tog sig ikke af det. En flammende rød vrede skyllede ned over hans blik, druknede hele hans udsyn. Han havde ingen idé om, hvordan han kom hjem, men han syntes, at han på et tidspunkt hørte en fugl skrige. Hvad fanden bilder han sig ind? Vislede han igen og slog med sin ene hånd på klassefotoet. Den anden hånd strøg ravnens sorte fjer hurtigere og hurtigere. Du skal holde dig væk fra hende, Kim. Hører du? Du skal holde dig væk. Han trak vejret i stød som en arg tyr. Hans tænder gnagede mod hinanden, og igen blev verden rød. I hans tanker et billede. Susie og Kim, der kom gående. De holder i hånden. Standser foran ham, som er de skuespillere på et teater, og han er den eneste tilskuer. Hele forestillingen er til ære for ham. Og på scenen vikler skuespillerne deres arme rundt om hinanden, læner sig tættere og kys. Nej! Med en rasende knurren greb Vagn fat om fuglen og borede den snæb ned i klassebilledet, ned i Kims ansigt. Indtil der kun var et flosset hul tilbage. Men verden var stadig rød. Det blev den ved med at være. Længe. Det er en underlig drøm. Han drømmer, at han flyver. Svæver gennem natten, bliver båret afsted på den sorte vind. Under ham ligger byen øde hen, der hviler en forventningsfuld stilhed over stedet. Eller også kommer den indefra, forventningen. Han ved ikke, hvad der skal ske, men han ved, at der skal ske et eller andet. Det er så skrevet i stjernerne, der blinker over ham. Et sted i natten lyder en fugls hæse skrig. Mærkeligt så tæt på, det lyder. Som om fuglen er lige ved siden af ham. Eller som om skriget kommer fra ham selv. Skriget flyder bort, og stilheden vender tilbage. Men kun et øjeblik, så høres en tung dum-dum-dumpen. Det er lyden af en bold, der slås ned i asfalten. Og bag den lyd, skridt. Han glider gennem luften og lander lydløst i toppen af et træ i vejsiden. Bliver til skyggernes skygge. Længere fremme kommer en dreng til syne. Han har en sportstaske på ryggen og en cigaret i den ene hånd. Den anden hånd dribler med en basketbold. Dunk, dunk, dunk. Næsten som et hjerte, der banker. Drengen kommer nærmere. Oppe i træet krummer en skygge sig sammen som en kat, der gør sig klar til at springe. En pludselig brise får bladene til at visle, og drengen stopper op et kort øjeblik. Holder bolden i ro, mens han kigger rundt. Lytter. Så ryster han på hovedet og går videre.
Basketbolden begynder igen at hoppe op og ned. Noget af trætoppen glimter i månelyset, men drengen på jorden ser det ikke. Det er en underlig drøm.